En prokaryotisk celle er en celle uden kerne, hvor DNA'et ligger frit i cytoplasmaen. Cytoplasma er den geléagtige væske inde i cellen, som holder sammen på alle organellerne. Nogle kalder det også for celleslim, fordi det minder meget om slim. Cellemembran er det lag fedt, der er rundt om cellen. Det beskytter cellen mod vand og dets omgivelser. Der er også protein i cellemembranen, der sørger for, at vandopløselige molekyler kan komme ind og ud af cellen. RNA eller DNA, også kaldet arveanlægget. I begge celler virker RNA som et transportbånd for arveanlægget. DNA deres arveanlæg. Viruser bruger RNA som arveanlæg. Mitokondrier er cellens energikraftværk. Det er en af cellens organeller og findes i cellens cytoplasma. Deres form er for det meste rund eller aflang og består af en indre og ydre membran. Inde i mitokondriet er der nogle enzymer, som indgår i dannelsen af energi. Ribosomer. Ribosomer er en slags fabrik, der laver protein i cellen ved hjælp af arveanlægget. De ligger frit svævende i cellen.